Ja. Magnus Nielsen, 6-1 over Herlev. Hvordan oplever du det på isen i dag? Jeg synes, vi spiller godt. Alle mænd spiller deres rolle, og så er det selvfølgelig dejligt at få en sejr før fejlen for fredag. Det giver lidt momentum, så det er bare fortsæt. Og sådan, som kampen udvikler sig, hvad oplever du derinde i dag? Jeg synes egentlig, vi har fint styr på dem i hele kampen. Så får de selvfølgelig målet til 3-1, hvor vi måske samler lidt af i en periode, men så får vi, hvad får vi, 3 mål de sidste 2 minutter. Så det er en god indsats, synes jeg. Udefra set i hvert fald, så ser det ud som om, I er meget kontrolleret de første 2 perioder, og gør det nemt i hvert fald. Var det en del af den gameplan, I har lagt i dag, at det var sådan, det skulle være? Ja, ingen tvivl. Altså, nu tabte vi 4-3 mod Rødovre, så det alle var lidt ekstra tændt i dag, tror jeg, for vi skulle få et nederlag igen. Og som jeg sagde før, så er det vigtigt at få det sejr, før vi går ind i semifinalen til pokalfinalen på fredag, så det er en utrolig vigtig sejr i dag. Og jeg håber på din egen indsats i dag? Ja, jeg håber på min egen indsats. Jeg synes, jeg spiller fint, god fart i skøjterne, spiller enkelt og pumpe ud af zonen, så det er sådan set bare mit arbejde. Og sådan en kamp mod Herlev, der er godt lige at spille lidt fysisk måske. Det er måske lidt mere din spillestil. Det er noget af det, du godt kan lide? Ja, jeg er i noget måde at spille, når vi spiller mod nogle fysiske hold, der er lidt mere knald på, så det gør det bare sjovere. En sejr til 6-1, du siger det selv, det er en god forpremiere til det, du skal se i weekenden her. Hvordan ser du frem til det, der står på døren? Ja, vi ved ikke rigtig, hvad jeg skal forvente. Det bliver en anderledes kulisse. Jeg håber, der kommer mange Rosa-fans over her den første kamp, og forhåbentlig en kamp lørdag også, så det glæder mig til. Og der må være et eller andet specielt over det. Det er jo en halv, der er bygget op af ingenting, om man så kan sige. Det er VM-forpremieren i hvert fald. Hvordan er det som spiller? Er det noget, man sådan tænker over, eller er det bare en almindelig kamp? Ja, selvfølgelig tænker man over det. Det er lidt anderledes, som jeg sagde før. Jeg tror ikke, vi ved, at vi skal forvente. Så ingen tvivl, det bliver en helt fantastisk oplevelse. Jeg håber, vi kan forsvare pokalen, så vi bliver stående i huset. Og turneringsformen omkring Final Four, den er lidt anderledes end sidste år, da I vandt. Det var den normale turnering, man så vil sige. Hvordan har du set det her, med, som det har været i år, med at man kvalificerer sig til Final Four? Jeg synes, det er fint. De 4 første for 20 kampe går til Final Four, så er der også lidt at spille for der. Jeg ser ikke en stor grund til, at vi spiller mod nogle første divisionshold i hvad det 8. del eller kvartfinalen. Vi plejer at køre dem rimelig godt over, så jeg synes, det er fint med de 4 første i tabellen for 20 kampe. Det synes jeg er en god del. Er det måske ikke også lidt af charmen, det der med, at pokalkampe, det er sådan fra, altså, om det er første divisionshold, og sådan, det hænder jo, der er en overraskelse ind imellem. Ja. Hvordan ser du det perspektiv sådan, i den her? Ja, det synes jeg rigtigt nok, at det er nok sjovere for dem at spille mod os, end det er omvendt. Men jeg synes egentlig, jeg kan bedre lide den form, vi har fået i år. De fire bedste hold spiller mod hinanden med det samme, i stedet for at vi skal ned til første division, så det er... Jeg synes, det er bedre sådan her. Der er i hvert fald også noget at spille om de første 20 runder. Ja, præcis. Ja. Jamen, tillykke med sejren i dag, og held og lykke i weekenden. Jo, tak.